Vi åbner den her nu op, som er det næste. High end crate, let's go. Den må være god. Kom nu. Nu giver man noget godt. Lol, vi overhaler ham der. Han sidder bare og sejler ondt. Det er altså også svært at køre i det her spil her. What up, boys and girls? Welcome to Vogue's Games. I dag, guys, altså, vi spiller mere Vehicle Simulator. Og nu skal I lige høre nogle ting, for jeg har lidt forskellige ting, vi lige skal i den episode. Først og fremmest skal vi have vores lækker Agera R ud, og den er så sindssygt lækker. Og den lyder vild. Vi er slet ikke nået at race med den endnu. Jeg håber lidt på, at der er nogen af jer, der når at join dag. Jeg åbner op for det i hvert fald. Og klokken er ved at være 6 om aftenen, så må det ikke, der er nogen af jer, der har tid. Vi skifter lige herover til kilometer i timen. Men dejlig bil, kører godt, og vi fik den testet rigtig godt sidste gang. Men det, vi kører faktisk den forkerte vej. Vi skal faktisk lige vende om. Fordi det vi skal i dag, det er, at vi skal have lidt noget specielt i dag. Vi skal nemlig ud, og så skal vi... hvorfor er det skal regne det her game her? Det var da utroligt typisk. Prøv lige, shit man, wow, det var sgu da trafikuheld. Først og fremmest skruer vi lige lidt op her, selvom det dog er rigtig, rigtig, rigtig dårligt vejr. Men that's probably how it is, så der er ikke noget rigtig noget at gøre ved det. Vi skal en tur herover. Selvom den er ikke en tur til offroad, den her bil her, så kan vi nok godt lige klare at komme herover. Fordi jeg kan huske sidste episode, guys, oh god, der voted I om, hvilken bil vi skulle have i de her superbiler her. Parker lige her. Kan vi parkere der? Vi parkerer der. Vi voted om sidste gang, hvilken en anden superbil vi skulle have. Og det I sagde, det var, at jeg skulle have en Bugatti Veyron. Og, men så var der nogen af jer, der skrev i kommentarer. Hey, fokus på det her. Du kan gå ind i den elevator der, så kan du komme ovenpå. Og der er endnu flere biler. Så det er lige en ting, det var lige at udskyde den her, hvor vi køber bilen her. Vi har 1,6 millioner nu, så vi har råd til en bil her. Jeg ved ikke helt, hvad de koster op. Jeg overvejede at udskyde den, fordi der var også biler heroppe. Der er en der går lidt tid, før vi kan få den i hvert fald. Hvilke biler? Der er også den her McLaren P1, som er med i puljen. Og der er den her McLaren 650 GT3. En af de her to biler kan I også skrive. Så lige nu står den mellem Bugattien og de her to biler her. Og så siger jeg også, bare lige for at sige det, at Pagani Sunda er, den kommer også med i den. Fordi så kommer det bare lige til at køre 400.000 ind. Det tager ikke lang tid at køre 400.000 ind. Så de tre biler, de kommer altså med i voten her. Så husk på en af de her navn her, skriv den ned i kommentaren. Og så ser vi, om Bugattien stadig vinder. Hvis Bugattien stadig vinder, så er det selvfølgelig den, vi køber. Det er ikke, fordi jeg ikke vil købe den. Det var bare fordi, at nu var der lige kommet en update og så videre. Men bare roligt, i næste uge, så... shit, man, det er farligt at køre ned i den der elevator der. Holy moly. Det er lige for, at det gik galt der. Men det var egentlig bare lige fordi, bare lige for, at vi fik alle biler med som mulighed for at købe dem. Så vi ikke bare fordi vi sagde, at vi skulle købe den. Bugattien der, jeg tror også, den er vild. Altså, det er jo en... Det er jo en vild bil, en Bugatti. Altså, I siger jo også, at det er en af de hurtigste biler i hele spillet, så må det ikke, den vinder alligevel afstemningen. Men jeg synes, vi skal have en ny afstemning. Og den måde, det foregår, som mange af jer nok ved, til jer, der ikke ved det, kun ned og skrive en kommentar, hvilken af de fire biler, vi skal have. Og hvis du allerede har set en af de... hvis du allerede er en kommentar med den bil, du synes, vi skal købe, så bare like den kommentar, så den... hvad kan man sige, kommentarer med bilnavn, der får flest likes af den bil, vi køber. That's how we roll it. Vi kunne selvfølgelig også bare lave en straw poll for at gøre det hele mere ikke kompliceret, men det ville vi ikke gøre. Vi laver det, som vi altid gør. Det er vigtigt. Okay. Det vi skal nu, det er, at vi skal have noget lidt specielt i dag. Vi er nødt til at køre lidt rundt i byen, fordi vi skal have to ting. Fordi der var også noget, vi ikke nåede sidste gang. Men det vi skal have bagefter det her, det er en lille smule svært. Så det vi skal, der er kommet sådan noget, og det er nemlig sådan noget, der er kommet ind i byen. Det, man skal bare køre lidt rundt, og så kommer det. Der er kommet skins til biler. Og hvordan får man de skins, kunne jeg nok tænke nogen af jer. Og nu skal jeg prøve at fortælle, om jeg kan fortælle det. Den lyder så godt, den lyder så nice, den her bil. Og nu er det heldigvis holdt op med at regne. Det er med at køre rundt, og så kan man se sådan noget, wow, flare. Hvorfor er den at gå til mig et par år igen? Kan jeg få lov til at køre, eller hvad? Okay, nu fucker den helt op. Sådan der. Så vi skal ud, og så skal vi se, om vi kan finde sådan nogle... okay, det var ikke det, vi skulle det der. Lol. Vi får bare alle mulige dårlige kameravinkler. Hvad sker der for det? Vi skal ud og... Wow! Okay, jeg tror, jeg glemte, hvordan... Okay, jeg fældede lige tre. What the hell? Det er sgu da noget nyt noget. Nej, jeg skal tilbage. Tak. Tak. Vi har virkelig en lav bil, sådan... Men jeg synes ikke, den her bil igen, den er så vild igen. Men der er altså kommet sådan noget, der hedder crates, ja. Og så tænker jeg, hvad er en crate? Jamen, det er en crate, hvor man kan åbne et skin i. Man kan også købe dem. Som I kan se, der er crates. Man kan købe dem. Men man kan altså også finde dem. De kommer ned som sådan et airdrop, kan man sige. De kommer ned og får luften. Og så er der sådan noget rød noget ud for det. Sådan noget rød lys, og det går rigtig godt. Hvorfor er der kommet kaktusser her?
Okay, man kan ikke vælge en kaktus, men der kan vælge et træ. Det kan jeg godt se, det giver god mening, altså. Hold da op, det giver god mening. Lad os se, hey, var der ikke et eller andet herovre? Prøv at se herovre. Jeg ved ikke helt, om det er godt, det der. Vi skal lige væk fra det her. Nej, der er ikke noget der. Det var ikke et, altså man kunne godt tænke, det der, det var en crate, men måske er det sådan et indikator for, at der ligesom er crate på vej, eller crate kommer ned. Jeg ved ikke, sådan som jeg har forstået, så skulle man bare køre lidt. Åh, hvad er det her? Der er film. Åh, der er kommet biograf. Wow. Det virker bare ikke så godt. Skal man trykke på et eller andet, eller hvad? Skal man herom? Åh, skal man trykke her, eller hvad? Nej, okay, det skal man ikke. Okay, der er kommet en biograf, som ikke er helt i gang nu, men der kommer altså drive-in biograf. Det er mega nice. Okay, lad os se. Lad os lige se her. Lad os lige prøve at køre den her vej ind her. Jeg tror, sådan som jeg var der ikke lige en bil, der kørte der? Sådan som jeg forstod det, så skal man være ret heldig for at få dem. Men sådan som jeg forstod det, så dropper de her ind omkring byen. Ej, seriøst, hvem har placeret en lygtepæl der? Altså, prøv lige at komme ind i kampen, dig der placerede den. Lad os lige prøve at køre rundt her og se, om vi kan finde den. Hold et godt øje. Hjælp lige med at holde øje, guys. Og skriv lige, hvis jeg misser en. Det håber jeg ikke, jeg gør. Jeg håber virkelig, at jeg finder en crate. Det kunne være så sindssygt awesome. For så kunne vi få et mega fedt skin til vores bil. Det er altså bare lige, det er life goal. Jeg kan se, jeg ved, at folk de kører rundt og leder efter dem. Så der er kamp om at få dem. Man skal være hurtig. Vi kan lige prøve at køre den her vej ned her. Okay, vi kører den her vej her. Altså, jeg har en hurtig bil, så jeg må ikke, jeg kan få dem før andre. I don't know. Vi kører lige den her vej ned her. Og se, om vi kan, se, om vi kan få... Wow, okay. Nå ja, det var ret nok, det var space, jeg skulle bruge til at dreje. Det er helt glemt, det var helt glemt, det var space, jeg skulle bruge. Prøv at se der, det er space, jeg skulle bruge. Jeg skal ikke bremse ned, som jeg gjorde i gamle dage. Prøv lige at vende, hvad er det her? Så ja, god drejning. Åh, der er en, der har et fly. Og det er måske også meget nice at have et fly. Boss hideaway. Så kan man bare gemme sig derinde, eller hvad? Okay. Jamen, prøv nu at høre, det vi gør, ikke? Det er, at vi skal finde de der crates der. Jeg vil finde én crate mindst. Altså lige nu, der chiller vi lidt rundt her på, hvad kan man sige, på mappet. Og så håber vi lidt på, at vi kan finde en crate, men jeg ved ikke lige helt. Okay, au, der var træ. Okay, vi har lige hermed fjernet endnu et juletræ for gamet. GG. Rip julen. Julen var lige til påske. Nej, det gør den ikke, fordi folk så kører ind i træerne og smadrer dem, så de forsvinder. Eller juletræerne, la la la. Wow, okay, jamen den kørte ret hurtigt. Eller, det gjorde den faktisk ikke. Og, hvad er det her? Hey, vi kan stoppe den her. Vi kan stoppe den her. Hvad har han gjort? Han har gjort noget ulovligt. Han har gjort det der ulovligt. Jeg har lige spiket ham, tror jeg. Nej, jeg spiket ham, det gjorde ikke. Nej, han ramte den ikke. Ej, okay, jeg fjerner bare de her træer her. Hvor vi behøver ikke nogen. Okay, han forsvandt. Jeg ved ikke, ej, seriøst, mand. Jeg gik ind, jeg kunne anholde ham der. Jeg kunne synes, anholde ham der. Han er der. Jeg ved ikke, hvor jeg kan anholde ham. What? Det er noget helt nyt noget, det her. Jeg har desværre ikke nogen sirene på. Okay, vent lige lidt. Så skal jeg bare køre ind i ham, eller hvad? Ej, seriøst, vi er på samme side, dude. Dude, vi er på samme side, ikke? Prøv lige at bruge din hjerne, mand. Han har kørt dernede. Bruger vi lige turbo der. Han er rimelig svær at fange. Nu mister han sin bil. Nå, det gjorde han ikke. Wow, det er tæt på. Okay, vi fik den ikke. Wow, den skubber bare bilerne væk, eller hvad? Ej, okay, hvordan fanden røg den ikke ned der? Kør om foran. Vi lagt en... Vi ramte den. Nej. Vi fik ham, så kører folk ind i mig. Hvordan fanden... Vi fik ham med... Jeg fik ham med mit spice strip. Jeg fik ham med mit spice strip, guys. Jeg fik ham fandme med det. Ej, hvor er det vildt. Og hans bil gik i stykker. Åh, oh, shit, mand. Wow. Lol. Det var lol, det der. Det var bare lol, det der. Nå, jeg tror, vi kalder den GG med den jagt der. Vi var mega tæt på at få ham der. Ret griner en jagt, egentlig. Og vi også bare sådan smidt spikes ud, og vi kunne egentlig kunne tage ham. Jeg kan se, der var en, der var politi. Jeg kan se... Okay, det vi skal nu, det er, at vi kan ikke fange ham der. Jeg vil gerne, helt vil gerne have fundet de her crates der, men det ser ikke rigtig ud til, at vi kan få dem. Men man kan trykke her, man kan købe crates for 10 der. Så man kan også finde de her high tier crates, men skal vi lige prøve at købe et par crates her. Altså ikke fordi jeg har tænkt mig at åbne dem endnu. Vi går stadig ud, så vi gemmer dem lige her. Vi køber lige 5 crates med 5 skins i. Så vi får lige 5 skins til vores biler, det er nice. Det køber vi altså lige her.
Og så, når vi har købt de her 5 skins her, så ser vi lige et sted, om vi kan finde nogen. Nu har vi købt 5 skins. Den kan vi altid lige åbne senere. Jeg kan godt tænke mig at se, om vi kunne finde nogen af det. Oh, der! Er det en crate? Hvad er det? Hvad er det der? Rack? Open every night. Nå, det er det der. Ej, det er det der biograf nede. For delen af, jeg troede lige, vi havde fundet en crate. Jeg blev lige mega glad. Jeg blev lige seriøst mega glad, fordi vi havde fundet en crate. Og så var det bare sådan en eller anden grim skilt, der så, I kan køre derind og se film, men filmene virker ikke. Wow, vi kører hurtigt nu. Er I klar? Nu siger vi bare, spar to her. Wow, vi kører hurtigt, mand, vi kører. Det er så vildt, den her bil er så vild. Jeg dør nu. Wow. Hvordan kører jeg videre? Wow, jeg kører videre. Det er jo helt vildt, at jeg kører videre der. Jeg er helt målløs lige nu, og vi kører videre der, efter at have kørt så hurtigt der. Nej, det må det ikke ske. Okay, jeg tror, vores bil er ribbet. Vores bil, den røg sgu i vandet. Der kunne jeg alligevel ikke dreje. Det var alligevel lidt for svært for den at dreje. Oh my god, jeg er virkelig vild med den her nye bil, vi har fået her. Jeg tror ikke, vi kan finde nogen crate lige nu. Så jeg giver ikke op på at finde de crates, men jeg håber, vi kan finde dem. Vi skal åbne de her crate der, det gør vi i... det gør vi senere, jeg siger ikke hvornår. Ej, vi gør det der senere, det kan jeg, det lover jeg. Så det vi gør nu, det er, at vi ser, om vi kan finde... Det vil helt vildt gerne prøve et race med den her bil her. Ej, seriøst, det hader, når den skifter over. Der var sgu lige et fly. Kan vi ikke gøre lidt sådan her for at være flabet? Nå, det er Ghost Man. What up, dude? Kom ind, my car. Au! Come on. We have to go, dude. Nu skal han ikke køre over dem der. Oi. Vi har fået et skibshorn, som lyder der, så det er nice. Wow, vi kører rundt her. Okay, det vi skal nu. Jeg synes, det jeg rigtig gerne vil lige nu, og det mener jeg helt seriøst. Og det er det her, jeg har virkelig drømt om, at prøve et race med den her bil her. Det er min store drøm at prøve et race. Au. Men det er bare... Der er bare ikke nok til det. Det er bare som om folk ikke gider race mere. Jeg har brug for jer, guys. Ja, vi skriver her. Come to... hvad står der? Blockswood Race. High-end crate var dropped. Vi er nødt til at finde den. Der er drop en high-end crate. High-end crate. Der er droppet en high-end crate. Det stod der i chatten. Vi er nødt til at finde high-end... Vi er nødt til at finde den. Der, jeg har fundet den. Jeg fandt den. Jeg skal have den. Nej. Ja, jeg fik den. Ej, det var en standard crate. Det er ikke high-end. Jeg fandt en crate, men det er ikke den. Kom nu. Kør du, din lortebil. Lortebil, hvad laver den? Jeg tror, den er spiderbat eller sådan noget. Begynder at kravle op ad muren. Er nogen, der har fundet den? Står det også? Okay, kom nu, please. Please find den der high. Er nogen, der har taget den? Der er droppet en high tier crate, men hvor? Det er eddermame et svært måde at finde den på. Lad os se, om vi kan finde den. Ej, vi bliver nødt til at finde den. Vi bliver nødt til at finde den, dudes. Hvor er den henne? Kan I se den? Jeg spotter overalt. Den kan jo droppe. Mappet her er jo kæmpe. Altså lige nu, jeg tænker bare, vi bliver nødt til at bare køre rundt, og så håber vi finder den. Det kunne være så vildt, hvis vi fandt den. Okay, guys. Jeg har nu samlet Ghostman, og vi har Rabbit Laurits, og vi er hermed klar til at race det her race her. Der er en til dyrt på vej, så vi bliver fire. Vi skal være fire for at starte racet. Jeg kan huske en gang i gamle dage, kan I huske det, guys, der var det her race altid aktivt. Det var altid gang inden. Der skete altid noget. Hvad sker der? Har en mere til? Hvad sker der? Okay, så vi mangler kun en til. Han kommer der. Og så er vi altså fire nu, og er klar til det her race her. Det kommer til at blive mega fedt, og jeg glæder mig sindssygt meget til at race med min AGR. Jeg ved ikke, om jeg kan få ud af at styre den. Det er også det, jeg er sådan virkelig nervøs for. Men der dropper crates rundt omkring, så jeg vil anbefale jer alle sammen at begynde at skynde jer at få en masse crates inden det her event her. Jeg tror, det er et event. Jeg tror ikke, det fortsætter med at køre. Men altså, som kan få de her skins her. Er vi klar til det her, eller hvad? Er vi klar, eller hvad? Så er det nu, guys. Så er det nu. Nu. Vi skal vinde det her, guys. Vi skal seriøst vinde. Vi falder sikkert ud af banen eller et eller andet. Åh, nej.
Det er mega svært af dig. Det er blevet mega svært af dig. Jeg tror, det er sikkert, derfor folk de ikke racer mere, fordi det er blevet mega, mega svært af dig. Altså, det er virkelig sådan, man skal virkelig holde tungen i munden. Nej, du kører ind i mig. Hvordan kan de ikke overhale mig der? Okay, jeg tror bare, at de sejler rundt. Undskyld, jeg skulle lige hoste. Men jeg tror virkelig, at folk de sejler rundt. Altså, det er mega svært af dig. De burde synes, jeg synes seriøst, hvis de lavede spillet tilbage til det gamle, hvor man drejede lige så godt, som man gjorde der. Jeg synes, det var fucking nice. Undskyld sproget, det var mega nice, at man drejede mega godt. Altså, vi kommer ikke rigtig til at klare det særlig godt, medmindre vi... Au. Nej! Nej! Der er bare ingen af os, der kan dreje. Det er mega svært der, det er mega svært der. Jeg ved ikke, hvorfor de har lavet det så svært at dreje. Okay, der kommer vi sådan nogenlunde rundt. Au. Det er fint, når man kommer for højt op i fart, så bliver det svært at dreje. Vi kan lige tage den lige til 1 km i timen, så kan vi se, hvor hurtigt vi kører. Lad os se, nu faildrejer vi. Okay, hvad synes jeg? Klarede jeg det der sving? Hvordan klarede jeg det der sving der? Jeg ved ikke, hvordan jeg klarede det der sving der. Jeg synes, det er ingen idé. Man skal bare bruge space rundt i svingene. Det gør det. Det er altså... De har lavet spillet til en større challenge, så de her racer. Det er helt sikkert, de har det. Men altså... Så svært behøver det heller ikke være, vel? Ej, nej, nej! Vi er nødt til at bruge speeden der. Go! Nej, jeg failede! Yes, okay, jeg vandt! Jeg kørte forkert, og så vandt jeg. Ej, hvor er det heldigt, altså. Det er så heldigt. Jeg er klar på et race, man. Det er mega grineren. Men jeg tror ikke, jeg vinder igen. Hvis det ikke er, okay, de andre ikke engang kommer mål. Ghostman, han kørte godt. Okay, vi mangler en til spiller der, så burde vi altså være klar til endnu et race nu. Jeg ved ikke helt, om vi er samme hold igen. Vi er nu klar nu til næste race. Det kommer til at blive mega fedt, det her race her. Jeg glæder mig bare meget til at komme i gang her. Lidt ærgerlig over, at jeg ikke har fået nogen bedre crates, men jeg... prøv at se, der er noget rødt lys derovre. Der er droppet en crate derovre. Der er droppet en crate lige derovre. Legit, der er droppet en crate lige der. Skal vi bare lige køre og tage den? Kør lige over og tage den, skal vi? Det er en af de sjældne. Ej, vi kører lige der race her. Wow, det er farligt der. Okay, vi er stadig kørende. Vi kom godt rundt i svinget. Men når man kommer for højt op i fart her, som vi gør her lige om lidt, så er vi nødt til at sænke farten i de her sving her. Ja, præcis. Og vi har folk lige i røven nu, så det er en hardcore en, den her. Ham der, han drejer godt, tror jeg. Ej! Vi dropper lige en spike der, bare lige for at flabbe. Nej, jeg kan bare droppe spikes. Guys. Jeg ved ikke, om folk de kører ind i dem, om hvad der så sker. Om de bliver ramt af de racer. Ej. Lol. Vi kan bare droppe spikes jo. Så kan folk ikke gøre noget. Ej, jeg tror ikke, jeg når at få den her crate der. Men det er lidt ærgerligt faktisk, når vi lige... Wow, jeg kommer godt rundt i det sving der. Det var helt vildt. Vi dropper lige nogle spikes. Det er mega cheat, hvis de der spikes der, de faktisk virker. Lol, vi overhaler ham der. Han sidder bare og sejler rundt. Det er altså også svært at køre i det her spil her. Wow, okay. Jeg drejer faktisk udmærket. Ej, kom nu. Vi vinder jo ikke, hvis jeg kører galt for dalen da. Ej, jeg håber, den her crate sted er der. Det kunne være så vildt, hvis den her crate sted var der. Det passer lige til... Ej, seriøst, hvad laver jeg? Nu kommer bilerne og overhaler mig. Brug min turbo. Jeg er så tæt på at vinde nu. Jeg kan høre, der er en bil lige bag mig. Jeg vandt. Og crate'en er der stadig. Jeg ved, crate'en er der stadig. Jeg fik den. Hvad? Fik jeg den ikke? Jeg fik den, tror jeg. Jeg har den her. Ja, jeg fik en af den. Jeg fik en rare crate. Oh my god, der er ingen, der har taget den. Hvad sker der for det? Der lå bare der helt åben. Ja, der er lige en, der vil sige hey. Hey, dude. Okay, det vi gør nu, guys. Jeg tænker, at nu skal vi altså åbne de her crates her. Vi går lige hurtigt ind i crate her, fordi jeg tænker, at vi åbner også lige en special crate. Den køber vi også lige. Jeg ved ikke godt, vi har købt mega mange af de der crates der, men vi er nødt til det. Vi skal have nogle fede skins. What are you doing? Jeg kører bil. Vi skal have en high-end crate også. Bare lige fordi, vi er nødt til at prøve det. Og vi skal have en... måske en guard tier crate. Skal vi have det, eller hvad? Ah, det er eddermame dyr, synes jeg. Vi åbner en af de fire bedste, så må I selv prøve de andre der, hvis jeg har lyst til det. Så det vi gør nu, det er, at vi skal... Au.
Hvorfor siger han, hey, follow me, hvor skal vi hen? Au, der er et fly. Og man kan faktisk bruge flyet til at finde dem, by the way. Så hvis jeg har et fly, så kan I gøre det. Det vi skal nu, det er, at vi skal åbne de her crates her, guys. Jeg glæder mig helt meget. Vi åbner her. Vi åbner først de dårlige. Er I klar? Vi ruller. En spinner. Hvad vandt vi? En bacon. Vandt vi en bacon? Hvad betyder det? Vandt en bacon? Okay, så man kan vinde en god skin, standard skin, exotic. Hvad vandt vi? Fine marble, et standard skin igen. Det er nok fordi, det er sådan rimelig... Det er sådan en dårlig crate der, men jeg synes bare, jeg ser meget lige af det hele. Nå, det der den sort der. Jeg kunne ikke se den sort. Jeg ved ikke, om jeg er mega blind eller hvad. Hvad sker der lige for det? Okay, jeg får bare... Okay, så får vi set skinnet også der. Okay, nice nok, nice nok. Vi åbner lige nogle flere skins her. Altså, de her skins her, det kan vi jo så prøve at gå ind og sætte på vores bil. Og det er jo det, der er så sindssygt fedt, at vi kommer til at få de her skins. Jeg ved ikke, lige nu får vi alle mulige skraldskins. Man kan godt være heldig at få et godt skin her i. Det kunne være fedt. Det er sådan lidt... Altså, det er det... En til dem, den har vi jo allerede. Og duplicate item, så fik vi 7... What? Vi fik 7,7.000 for det. Jesus Christ, det er sgu da meget nice alligevel, fordi vi havde skinnet. Så får vi bare det i stedet for... Oh, vi får noget der. Vi fik et special item. Cirkel. Og det ser sikkert mega nice ud. Vi har åbnet alle dem her nu. Nu skal vi have åbnet den her special crate her. Så der er lidt højere chance for at få noget godt, kan man sige. Vi får sikkert bare et stand. Hey, vi fik den der. Endnu et. Det er sådan en... det er sådan der er inde i elektroniske dæmser. Nu åbner vi vores rare kasse her. Er I klar? Vi åbner rare kasse nu. Hvad får vi her? Hvad får vi? Red Fancy. Det er måske meget godt lige til folks tema der. Det er måske lidt for fancy, synes jeg. Vi åbner den her nu op, som er det næste high-end crate. Let's go. Den må være god. Kom nu. Nu giver den mig noget godt. Vi fik den high-end solar cell. Wow, den tror jeg er fed. Det skal vi altså lige hen og prøve. Så det vi gør nu, hvis vi kunne komme forbi her. Kan jeg komme forbi, eller hvad? Dude, are you please moving your ass? Putter lige den her ned der. Jeg ved det godt. Jeg er altså lige gang med. Og lige... der sidder en herinde i min bil. Ja. Vi kan... så bliver den bare smidt ind. Okay, jeg tror det er inden for appearance her. Hvorfor ser det sådan her ud nu? Hvorhen er det? Prøv at vente lidt. Kan vi move kamera lidt? Der er spoiler der. Men det er ikke der. Hvor fanden er det henne? Er det ikke under appearance, eller hvad? Primær color. Nej, det er ikke herinde. Primær reflection, primær... der var det! Primær materiale! Prøv lige at vende lidt, det er materiale nu, det er et materiale! Wow, så der kommer lige her, og vi har fået solarceller! Wow, den er dope nu, mand! Okay, skal vi se der? Ej, den er ikke så dope igen! Det er dope, det der, mand! Det ser mega dope ud, det der! Det der, det ser lidt dumt ud! Men jeg tror, det er fordi, at vi også kan ændre... secondary materiale. My god, vi kan tage både det her! Lol. Det er rimelig grimt. Men så tror jeg vi skal køre sådan ren blot, ikke? Og pink. Nej. Vi skal bare have det ren blot. Dark blue. Sådan der dark blue. Det der. Det var og så skal vi have var det ikke sen der vi kolder? Var det ikke den? Var det dark blue? Det var den der. Okay, så skal vi have primære color. Og der tager vi altså en omgang. Der skal vi have noget lysere. Så det... Ej, det ser ikke godt ud. Vi skal have noget teal måske. Ej, det ser heller ikke godt ud, det der. Måske den her. Det ser heller ikke godt ud. Vi skal have noget mere blåt. Det skal være mere skinnende, kan man sige. Willy blue. Det ser eddermame dumt ud. Undskyld, jeg siger det. Kæft, det ser dumt ud. Ej, det ser meget cool ud. Det ligner, den har sådan et jakkesæt på, eller sådan noget. Det ser jeg er så vildt med, for at være ærlig. Jeg tror, det er vores secondary materiale her. Diamond plate. Lul. Ej, vi skal have solarceller her. Skal vi ikke bare køre solceller der? Og så i det første materiale her, det skal være... Skal det så være det her? Så er det omvendt. Det går altså bare ikke med begge to med det forskellige der. Men jeg er ret vild med de her. Det her, det ser ret cool ud. Jeg synes bare, det ser mega cool ud. Altså, jeg ved ikke hvorfor. Det her, det ser ret nice ud. Vi skal have neons awning, right? Neon color. Det er jo bare det her. Men kunne vi ikke få det til at skinne lidt mere? Var det ikke reflektance? Jo, så får vi til at blive meget lyst her. Så nu er det ikke lyst. Det er meget mørkt.
Nu er det meget lys. Jeg vil gerne have terapi sådan lidt mere, lidt mere levende, tror jeg, vi kalder det. Så vi får lige terapi lidt mere levende her. Like a boss, altså. Jeg er meget tilfreds. Jeg er meget tilfreds. Det bliver lidt specielt, lidt specielt design her. Men jeg synes egentlig, vi har fået et meget nice design. Prøv at se det her. Det er dope, det her. Det er godt nok dope, det her. Det er mega, det er sådan en rigtig nørdebil, eller? Det er sådan en, det er sådan en Bill Gates, han kører i, for han er mega klog og bygger alle mulige ting. Så det er Bill Gates bil, det her. Vi har med fundet Bill Gates bil, guys. Sådan, mand. Stop lige en gang. Prøv lige at se den her bil her. Oh, du blev wrecked, dude. Prøv lige at se. Kig på min bil. Kig på min bil. Kig på min bil, guys. Kig på min bil her, og det er lige nu. Det er nu, guys. Nu kigger I på den. Prøv lige at se, ja. Den er jo for syg, den her bil her. Jeg synes, den er så mega cool. Ghost, vi skal lige have Ghost til at komme. Vi skal lige have Ghost, mand. Ghost. Ghost. Vi skriver lige til Ghost. Kom til spawn. Se min, vi skal se nye bil. vi skal lige have Ghost der kommer til spawn. Ja, den kan åbenbart ikke stave til bil. Car. Vi skal lige have Ghost derhen. Prøv at se her. Er det ikke, er det, vi skal høre, er det ikke et fedt skin? Så skal du ikke køre, mand. Du skal jo se min nye bil, for helvede. Nå, jeg gætter på det. Er vi enige om, det er et fedt skin? Nu skal du, nu fanger vi lige Ghost her. Vi flikker Ghost. Ej. No. Skal vi have et race, eller hvad er den her, eller hvad? Eller hvad, eller hvad er det, vi skal? Skal vi lige have et race, der slutter af her? Altså, jeg tror, folk er sådan rimelig tuller rundt lige nu. Efter de har set min bil, så tror jeg også rigtig gerne, de vil have deres eget skin. Du skal ikke nogen steder, du. Nå, du skal sgu ikke gøre min bil. Ej, det er nice, det her. Så, men guys, jeg vil runde den episode af nu. Fordi vi skal ikke flere race nu. Vi har sådan set nået det, jeg gerne vil i den her episode her. Wow, shit, mand, jeg kører da helt vildt. Men jeg har nået det, jeg gerne vil i den her episode her. Så vi runder den her episode af nu og siger tusind tak, fordi I så med. Husk at stemme om, hvilken bil vi skulle have i næste episode, guys. Så kan vi også smide noget nice skin på den. Og eventuelt teste den bil lidt ud og se noget race med den. Hey, der er en, der har taget mine farver der. Det bliver for nu af mit yndlingsskin. Det bliver i hvert fald mit skin til den her. Jeg elsker det her, det ser så fedt ud. I hvert fald, guys, husk også at smide videoen her i kæmpe stor like, hvis I gerne vil se mere. Smid videoen like, hvis I godt kunne lide videoen. Så jeg ved det, således jeg ved, om det er noget, jeg skal lave mere eller ej. Og selvfølgelig, så er det ikke så meget at sige, at hvis du er ny, så er mange gange velkommen til min kanal. Så er du meget velkommen til at smide et subscribe for at optage på kommende videoer. Så er sammen, det var Fox Games her, og min lækre nye bil her. Skal vi lige... Dude. Hvorfor er det, du skal smadre min bil? Jeg skulle lige... For helvede da, det er sgu da bare totalt kaos der. Nu tager vi lige flyvehoppet hernede, og så siger vi... Goodbye, people! Jeg elsker alle sammen! Hold! Hvad sker der lige for det der, mand? Vi ramte hen ad siden der. What the fuck? What the hell? Jeg siger bare, what the hell? Vi runder episode af nu, guys. Tusind tak for at se med. Hej, hej.